Jeg har 2 børn på skolen. Jeg har Markus i 4. klasse og Freja i 1. Det, der tiltalte os ved skolen, det var, at det var en lille skole. Det var nemt at overskue. Når man står med en lille pode, der skal starte i 0. klasse, så ser man det fra hans perspektiv, og så virker det meget stort. Det, jeg er allermest glad for skolen, det er, at vores børn er glade for at gå her. At vi kan være trygge ved at sende dem afsted om morgenen, og de kommer glade hjem og har det godt. Jeg har en dreng i 6. klasse, som hedder Mathias, og han har gået på skolen siden 0. klasse, så lige fra starten. Et af de særlige kendetegn ved Lygten Skole, det er, at der er meget fokus på værdier og på at lære eleverne nogle gode vaner. Så det handler ikke kun om fagligheden, men det handler også om at skabe sådan et helt menneske. Og det synes jeg er enormt tiltalende ved skolen. Jeg har 2 børn på skolen. Emilia i børnehaveklassen og Jasmin i 6. klassen. For mig var det, da jeg skulle vælge skolen, eller det var ikke mit valg, min kone og jeg skulle vælge skolen sammen, der var der 3 ting, der var vigtige for os. Det ene, det var værdierne. Så var det, at der var et tæt og nært miljø, og så det faglighed. De 3 kan man ikke rigtig adskille, fordi i vores optik lige vigtige. Det, der motiverer mig ved at være lærer på Lygten Skole, er jo helt sikkert noget fagligt, men også, at vi på Lygten Skole beskæftiger os med andet end det faglige, nemlig hele mennesket. Hver morgen så beder vi sammen med eleverne, og jeg har også selv oplevet, at det kan gøre en rigtig stor forskel at bede sammen med eleverne. Jeg oplever et fagligt niveau som højt. Jeg har selv gået på skolen, så jeg kan sige, at i tidernes morgen har jeg selv haft mulighed for at vurdere det faglige niveau. Jeg synes ikke, at jeg er blevet skadet af at gå på skolen. Tværtimod, jeg havde et meget godt afsæt. Jeg har et barn i børnehaveklassen, Emilia, som er ved at snuse til det faglige og først ved at komme ind i det. Og så har jeg en datter, som går i 6. klasse, som har faglige udfordringer, men stadigvæk bliver mødt og udviklet og bevæger sig på sit niveau. Jeg oplever, at de skolen formår at tage hende fra hendes grundniveau og flytte hende et skridt videre ad gangen. Det andet særlige kendetegn ved Lygten Skole, det er fællesskabet, at der er meget fællesskab på tværs af klasserne, samarbejde på tværs af klasserne, både med fordybelsesuger og lejrskole, så det er sådan, at alle tager hånd om hinanden, de store og de små. Altså vores børn, når de hører om et land i TV-avisen, hvis de hører om Nigeria eller Serbien eller noget, så kan de jo sætte ansigter på alle de lande. De kender jo nogen fra næsten alle lande i verden, i hvert fald de lande, man hører om i TV-avisen, der kender de nogen, og de kender lidt til historien, og de ved lidt om, hvad for noget mad man spiser i Nigeria, eller hvordan det er at være fra Serbien. Det kunne godt gøres til et problem andre steder, men jeg oplever det virkelig som en styrke her.